I vælgere. Jeg har stillet spørgsmål via Facebook, og dem skal I have svar på her 3 dage før rejsen. Det skal I have svar på under denne udsendelse. Her er dem, der er stillet op til valget. Jeg håber, at vælgernes spørgsmål vil blive behandlet med respekt. Vi starter direkte med spørgsmål fra jer vælgere, fordi det er det, vi synes har været det vigtigste. Og tak til jer seere. Tusind tak for jeres spørgsmål. Vi skal så vidt muligt igennem så mange spørgsmål som muligt. Første spørgsmål er et spørgsmål via sms, som følger angående Isua. Isua-projektet er nu stoppet. Jeg ved, om det ikke er en bedre idé at starte aluminiumssmelteprojektet og arbejde sammen om at få realiseret dette projekt, Peter S. Olsen. Kan man ikke gøre det mere attraktivt? Kan man ikke gøre aluminiumssmelteprojektet i Maniitsoq mere attraktivt? Tak for spørgsmålet, Peter. Det er naturligvis vores interesse, at uanset hvilket projekt det drejer sig om, at hvis det kan have en økonomisk gevinst, så er vi meget interesseret i. Og så må vi så også erkende, at vores primære erhverv er fiskeriet. Fra demokraternes side skal I tro, at vi vil gøre alt for at finde, eller vi vil være med til at organisere enhver form for andre indtægtskilder. Hvad med det, der drejer sig om Alcoa, og man gør det mere attraktivt vedrørende dette projekt. Altså hvis formålet har været det, og så vidt der har været realistiske planer, så skal vi nok støtte op om det. Men vi må lige se på, hvor vi står henne. Vi mangler investeringer. Og der er jo pågået planer af lignende art, og som er kommet til samme stadie som Isua-projektet. Hvis vi hører noget, der er troværdigt, så skal vi nok være med til at køre med det. Tak. Det er et meget vigtigt spørgsmål for Grønland, hvor der i flere år i Sisimiut Maniitsoq har beskæftiget sig med dette spørgsmål. Det er vigtigt, men vi har fra Partiet Inuit siden vores start arbejdet med partier på Island. Og Island er også bekendt for, at det har haft et Alcoa, der har haft en Alcoa-virksomhed, som vi også bør lære af her i Grønland. Jeg synes, at det er vigtigt, at vi lærer at lytte til det, som islændingen siger, og det er, at islændingen nu, som siger, at de fortryder, at de har lavet en aftale med Alcoa, fordi der bliver taget mange penge ud af Island, og Alcoa er enormt god til at tjene penge og hive penge ud af Island. Og det gælder også Alcoa i Sydafrika. Islændinge er gode til at finde samarbejdspartnere, og når vi arbejder nænsomt med sådanne projekter, så vil Grønlands provenu være meget stort. Det er vores politik. Det vil sige, at direkte sagt, at I har ikke lyst til at arbejde med at realisere Alcoa-projektet. Jeg synes, at islændingens erfaringer bør vi lære af, fordi de ved, hvad man skal passe på. Jeg ved også, at Naalakkersuisut har været i Maniitsoq, og man ved også at de har sågar også været i Island, og de ved, hvad der er fordele og ulemper ved sådan et aluminiumssmelteværk. Det er ikke sådan, at det projektet forsøger stoppet, men vi skal forvalte råstofpolitikken
nænsomt, så vi ikke kommer til at fortryde som islændingene. Knud Christiansen, du har rakt hånden i vejr. Skal vi slå mere håndfast ved at få realiseret Alcoa-projektet? Tak for det første spørgsmål. Det er et meget vigtigt spørgsmål også. Det er også noget, som vi vil frontføre for i Atassut, og det har vi nemlig også været for i. Og der er også fremkommet mange svar på en masse spørgsmål angående Alcoa. Og det er også vigtigt at understrege, at Alcoa vil kunne skabe faste arbejdspladser, ikke kun for dem i Maniitsoq, men også for hele befolkningen i Grønland. Og hvis vi skal have en mere velkørende økonomi i Grønland, så skal vi også have en ikke-zigzag-kurs med hensyn til råstofpolitik, hvis vi skal have et velfungerende samarbejde med udefrakommende virksomheder. Alcoa-projektet skal videreføres, og det skal også etablere arbejdspladser. Det er også etablere arbejdspladser. Hvad vil I gøre fra Parti Nadaraq, så frem det Alcoa-projektet skal køre? Tak for spørgsmålet. Det er ikke et hvilket som helst spørgsmål. På længere sigt er det beklageligt, at det ikke er blevet lykkedes at få etableret disse arbejdspladser. Vi ved, hvor meget arbejdsløshed der er i dag. Derfor vil vi fra Parti Nadaraq arbejde med det i samarbejde med vores medmennesker og arbejde for, at disse sådanne projekter etableres. Derfor er det også vigtigt, at vi skal værne om de levende ressourcer i Grønland. Og det er også vigtigt, at vi også, hvis vi skal have sådanne virksomheder her til land, så er det vigtigt, at vi også vurderer de levende ressourcer herunder også befolkningen. Er der nogen, der vil svare til spørgsmålet om Alcoa? Ja. Velkommen til jer alle sammen, lyttere. Vi vil i Inuit Ataqatigiit fortsætte med vores samarbejde for at få etableret Alcoas smelteværk. Og herunder at fortsætte forhandlingerne. Og vi har også arbejdet for storskalaprojekter. Loven om storskalaprojekterne. Det skyldes, at Grønland og Alcoa skiltes i forhandlingerne, er, at Alcoa kræver meget høje afgifter og billig arbejdskraft. Og Alcoa ville ikke have, at den påtænkte etablerede vandkraftværk ikke vil blive benyttet af befolkningen i Maniitsoq, når Alcoa er blevet nedlagt til den tid. Vi er klar til at arbejde for herunder også med hensyn til råstofsektoren, så vil vi arbejde hårdt for det, og så vil vi. Det vil så sige, at I vil også arbejde for, at afgifterne sænkes. Nej. Det har ikke splittet partierne med hensyn til det, som Alcoa har krævet fra Grønland. Sådan at det grønlandske provenu var meget lavt. Og så frem vi skal have provenu, så skal vi kunne også leve med vores respektive krav. Men hvis svarer fra Siumutside vil I kæmpe for Alcoa-projektet? Det første bør være etableringen af Alcoa og hvad det er, der skaber provenu. Det er en af de første ting, der skal arbejdes for i 2015. Qaqqat Kommune har arbejdet eller har undersøgt analyseret om hvilke ulemper og fordele der vil være for at etablere Alcoa-projektet, og der er undersøgelser
som er blevet gennemført angående desertering. Der er visse afklaringsmomenter, som har været barrierer, som Inuit Ataqatigiit nævner. Vi vil arbejde for, at der bliver afklaringer angående barrierer i 2015. Spørgsmål nummer 2 drejer sig også om råstoffer og er stillet via Facebook. Det er svært for small-scale projekter. Small-scale projekter for herboende arbejdskraft og at eksportere. Hvad vi gør for at gøre det lettere for dem, for små virksomheder at udvinde og få licens til at udvinde råstoffer. Tak for spørgsmålet. Det er korrekt, at når vi tænker på fremtiden, så skal vi have gode uddannelser og gode indtægter, så det er meget vigtigt, at befolkningen også skal have mulighed for at benytte sig af landet og for at producere råstoffer. Vi skal komme videre, derfor mener vi fra Inatsisartut, at vi i det nye Inatsisartut vil arbejde for, at small-scale producenter også får bedre muligheder, ligesom storskala-projekterne også har muligheder. Det er i hvert fald en oplagt mulighed for small-scale-projekterne. Der er også et spørgsmål via sms desangående. På sms har vi også fået et lignende spørgsmål. Disse begrænsninger, som borgere, som gerne vil i gang med small-scale-projekter, hvad gør I ved dem? Spiller kommunerne også en stor rolle. Og der er det helt uomgængeligt vigtigt, at vi har et tæt samarbejde mellem kommunerne og selvstyret. Naturligvis er der de krav, der er miljøkrav, sundhedskrav og så videre, som også er til stede her. Men det må være lettere at komme i gang, end det er i dag. Her er det vigtigt at sørge for, at den fastboende befolkning ikke bliver udelukket fra den udvikling. Vi ved for eksempel i Qaqortoq, hvor der har været rubin efterforskning i mange år, og vi ved også, hvordan rigtig mange rubiner, sten er blevet udført eller eksporteret fra landet, uden at der er haft økonomisk afkast for os. Ikke mindst er det også her vigtigt, at vi må lære, hvordan vi gør det. Der må være nogle uddannelser, som gør, at vi ved, hvad vi har med at gøre. Og hvorledes med uddannelsen? Først sagt, i forhold til råstofudviklingen, ved vi jo, at det er en standende diskussion heroppe, en standende debat. Men vi har været ude i tilfælde under forskellige valgkampe undervejs, at befolkningen er blevet givet falske forhåbninger om, hvor meget de kan være med i denne råstofudvikling. Og vi må bruge de muligheder, vi har, og lovgivningen skal være til stede for at kunne give befolkningen og borgerne de muligheder, som de også helt naturligt som borgere i dette land må have.
med de samme krav omkring miljøbeskyttelse, omkring miljøet, omkring sundhedsaspekterne. Og det gælder både store og små projekter. Lad os sige, at der er nogen, der gerne vil i gang med smykkestensproduktion. Vi har ikke rigtig set nogen, der er lykkedes med det. Som vi allerede har sagt fra Siumut, så har vi jo udformet en passende lovgivning omkring guldmineforekomster eller guldforekomster og minevirksomhed. Og vi skal hele tiden tilpasse lovgivning og de muligheder og de begrænsninger, der er i forhold til den fastboende befolknings behov og krav. Vi er med hensyn til småskalaprojekter har vi foreslået i Inatsisartut omkring de regelsæt, vi skal have. Alle har været enige om det. Det er ikke kun lad mig benytte lejligheden, det er ikke kun et valgtema, det her. Det er et reelt arbejde, som vi allerede har været inde på det politiske plan. Så vi fortsætter, selvfølgelig fortsætter vi det arbejde, for at give muligheder for også projekter på et mindre plan, mindre skala end de store selskaber. Her er det spørgsmålet som det vigtigste, at den fastboende befolkning har kendskab til deres eget land og de ressourcer. Vi ved, at de fleste ved, at befolkningen ved, at rubinerne var der. Der er forskellige omkring Diskoøen. Men hvad er det for remedier, hvad er det for redskaber, vi skal bruge? Og det er nok det, der manglen på viden er. Vi ved, at der er mennesker, som virkelig er interesserede i at komme i gang med småskalaprojekter. Og hvis vi giver dem mulighed for at lære om, hvilke muligheder de har, hvilke begrænsninger der er. Hvordan kan I sikre det? Jamen, mulighederne er der allerede. Det er selvfølgelig noget, vi alle sammen skal samarbejde. Og hvor vi må på det politiske plan i videst mulig omfang prøve at fjerne de grænser, der sættes. Men vi må have et sted, hvor vi kan stande. Og derfor må vi fra politisk hold samarbejde med de mennesker, som har lyst. Måske har rigtig mange set, når man kommer hjem til nogen af den ældre generation også, som har samlet sten, som de har liggende fremme. Vi har mange rigdomme her i landet. Randi Broberg Partenu. Det er rigtigt, at vi mangler sådan helt målrettet lovgivning omkring dette spørgsmål. Det er et område, som man bør åbne op for alle dem, der har lyst og kræfter til at gå i gang med det. Og primært må vi sætte fokus på
uddannelsen omkring disse områder for de unge. Som et eksempel. Vi ved, at der er i øjeblikket 200 licenser, der er afgivet. Vi ved faktisk ikke alle sammen helt, hvem de er givet til. Og derfor må vi have en fast og klar politik omkring dette område. Selvfølgelig er vi de første til at få udbytte af de rigdomme, vi har. Vi må hele tiden sætte det i front, at vi som beboere, som borgere, som fastboende her i landet får fordelen af det. Og her er det vigtigt at hele tiden have oplysning som noget af det vigtigste omkring de muligheder, der er for mennesker, der har lyst. Det næste spørgsmål er et ja- eller nej-spørgsmål. Jonsen, kan man ikke sænke antallet af landets medlemmer fra 31 til et andet, til noget andet? Naturligvis fra vores side. Hvis det er behov herfor, så er vi helt med på det. Og selvfølgelig vil det også være en besparelse. At det er 17. Skal vi gå ned fra 31 medlemmer til et mindre antal? Hvis vi skal bibeholde demokratiet, så mener vi fra at 31 er et passende antal. Dette spørgsmål vil drøfte åbent. Selvfølgelig kan vi sænke antallet af medlemmer i Inatsisartut. Det er også et spørgsmål om økonomi. Og vi ved også, hvor meget det koster at have Inatsisartut og folkevalgte. De får en god løn, og deres rejser bliver betalt. Og du snakker også om de udgifter, som medlemmer i Inatsisartut har. Vi ved, at deres medlemmernes lønninger ligger på et højt niveau. Og vi ved også, at de får dagpenge og så videre, når de er ude at rejse. Der er mange udgifter, så derfor er det værd at diskutere. Her må vi tænke på, at vi bor i et meget vidtstrakt samfund. Der er 74 beboede steder. Nogen har foreslået et antal på 21 medlemmer af Inatsisartut. Men vi må også tage med i betragtning, at hvis vi arbejder mod, som vi taler om, mod en større selvstændighed, så mener vi, at det er nødvendigt at have det antal, som vi har i dag på 31 medlemmer. Inuit Ataqatigiit lægger vi stor vægt på, at vi har en spredning af medlemmerne. Folkevalgte skal komme fra hele Grønland, yderdistrikter og bygder. Så derfor er det vigtigt, at vi alle sammen har et overskud sagt i det politiske arbejde. Så hvis man sætter antallet af medlemmer ned, så vil de større byer have større muligheder for deres kandidater valgt. Det er vigtigt, at vi har hele befolkningen med, også på Inatsisartut-plan. Naturligvis er det et spørgsmål, som det nye Inatsisartut skal tage stilling til. Altså, det spørgsmål er ganske interessant.
Vi mener, at vi bare i al ydmyghed bare har kigget på det meget firkant. Vi ved, at der er ikke nogen repræsentanter i dag for Avanaksoa, fra bygderne har ikke nogen repræsentanter. Men spørgsmålet om de illustrerede. Det interessante her er, lad os dog få de unge studerende til at kigge på, hvorledes vi kan lave en model, som formindsker behovet for at have så mange medlemmer i Natsat. Vi har ikke beskæftiget os så meget med sundhedsvæsenet under nærværende valgdebat. Johan Sperls støttespørgsmål. Hvilke planer har I for sundhedsvæsenet? For eksempel i forbindelse med alle de besparelser, der er for sundhedsvæsenet, som så har konsekvens for patienterne, og serviceringen af patienterne foregår på den måde, at det kun er det mest akutte, der bliver behandlet. Og hvilke sygdomme vil prioriteres til at blive behandlet her i Grønland? Hvordan vil I prioritere? Ja. Et alvorligt problem. Spørgsmål. Personligt vurderer jeg, at besparelse i sundhedsvæsenet har store konsekvenser for mennesket. Vi skal altid kunne forvente at blive behandlet, så frem vi får en sygdom. Det er noget, som jeg vil undres mig meget over, så frem det bliver begrænset af økonomiske årsager. Fordi et menneske, der kan få en sygdom, så er det en menneskeret, at vedkommende, der bliver syg, skal kunne blive behandlet for den sygdom, vedkommende har pådraget sig. Derfor er det vigtigt i denne sag, at vores sundhed på ingen måde skal vurderes ud fra økonomiske midler. Det er vigtigt, at så vidt muligt arbejdes for et godt sundhedsvæsen for befolkningen. Sundhedsvæsenet har sin egen forvaltning, og der er også altid mulighed for at klage, så fremt man er blevet dårligt behandlet. Og hvis der er for få midler til sundhedsvæsenet, så skal vi ud og finde nogle andre penge på andre områder. Skal der gives flere penge til sundhedsvæsenet, Baqtinarat? Selvfølgelig. Det er der ikke nogen, der kan sige imod. Vi ser i Baqtinarat konstant på de patienter, der er i behandling i såvel Grønland som Danmark, om at deres vilkår skal være lige. Fordi der er mange, der siger, at sundhedsvæsenet er sygt. Det er der rigtig mange, der siger her i samfundet. Derfor er det vigtigt, at sundhedsvæsenet genvurderes. Herunder er det også ikke mindst vigtigt, at man taler med ledelsen i sundhedsvæsenet og snakker med dem og spørger dem om, hvor meget de har brug for af penge. Det man ikke snakker så meget om, er landslægen og distriktslægen, og det er under os almindelige læger og sygeplejersker. Det er jo ellers dem, der ved, hvad. Eller det bør være dem, der fortæller os, hvad der er behov for af penge. Vi skal ikke kun reagere, det skal ikke kun komme med budskaber, når der er rabies blandt ræve. Det vil så sige, at vi vil give flere penge til sundhedsvæsenet. Ja, det vil vi. Mens med hensyn til dem, der bliver behandlet på Rigshospitalet i Danmark, de har behov for at blive behandlet af læger der.
Og fra Bhakti Nadarak tænker vi på, at de patienter, der sendes til Danmark med henblik på behandling, eller på grund af leverdiagnose, og bliver eller på grund af en lever- eller nyresygdom, og så er man nødt til at blive opholde sig i Danmark i lang tid, så synes jeg, at disse behandlingsmetoder skal flyttes til Grønland, og på den måde vil man også spare penge på længere sigt. Hvilke sygdomme vil jeg prioritere at blive behandlet i Grønland? Georg? Vi mener fra Bhakti Inuit, at alle sygdomme bør behandles, uden at man prioriterer dem. Der er nogen, som har ventet på at få en knæoperation eller en anden operation. Der er en rigtig lang venteliste. Den vigtigste reform, eller en af de vigtigste opgaver, der bør være inden for sundhedsvæsenet, er, at vi øger vores kompetencer ved at have mere materiel til sygdomsbehandling. Og med hensyn til barsel, så skal der laves en ordning, således at der er jo nogen, der rejser hjemmefra, når de skal føde. Og så er der også nogen, som er kræftsyge, som bliver nødt til at rejse hjemmefra for at blive behandlet, og som rejser hjemmefra for at få behandling for deres sygdom. Det er ikke noget, vi bare kan blive ved med at ignorere. Vi skal lave en ordning, således vi skal lave en ordning inden for sundhedsvæsenet, og få ordentlige forhold og kigge dybere på sundhedsvæsenet, og sådan at inden for de bemidlede midler. Og så frem der bliver behov for, og hvis det viser sig, at der er behov for at få bemidlet flere midler til sundhedsvæsenet, så gør vi det. Men det, der er vigtigst, er, at de sygdomme, vi kan behandle i Grønland, dem skal vi have forøget, således at vi ikke sender allerede meget syge mennesker hjemmefra. Det skal kunne få behandling hjemme, altså deres hjemby. Hvordan vil I prioritere med hensyn til pengene? Vi mener fra at der side, at vi skal kunne have lavet præget for lige inden for sundhedsvæsenet, hvor der bliver brugt 1,3 milliarder årligt. Nogle gange er det for lidt, og nogle gange er det også skal man kigge, og nogle gange så skal man kigge prioriterende inden for sundhedsvæsenet. Det vi også skal tænke på her er for eksempel, hvis man har en udiagnostiseret sygdom og henvender sig af det til sygehuset og bliver sendt hjem igen og igen og bare får smertestillende medicin. Og så er der også nogle folk, som bliver lukket, der bliver opereret eller bliver åbnet, men så viser det sig, at det ikke kan blive hjulpet. Jeg synes, at der inden for sundhedsvæsenet skal være en ordning, hvor man i lang tid kan diagnostisere folk og først diagnostisere senere. De skal kunne styres på en særlig måde, således at de får en tidlig behandling. Jeg kan kun gentage, at vi skal være opmærksom på brede politiske og økonomiske forlig inden for sundhedsvæsenet med hensyn til dem, der ikke får diagnostiseret en sygdom i meget lang tid. Vi skal forsøge at løse problemet, fordi der er mange på venteliste. Dronning Ingrids Hospital er vores nationale sygehus, og der kommer patienter derned til. Men vi lægger også mærke til og hører tit og ofte, at der er nogle patienter, som bliver sendt hjem igen uden at blive behandlet. Og på grund af, at der er nogle sygdomme, fordi der er nogle mere akutte sygdomme, der skal behandles og prioriteres.
Vi siger ikke, hvilke sygdomme, der skal prioriteres at blive behandlet. Alle, der er syge, er lige vigtige med en blik på at få deres sygdom behandlet. Skal de penge, der skal bygges til sygehuset, hvem skal så få mindre midler? Lige siden af starten af denne valgkamp, så skal vores levende ressourcer gøres endnu mere værdige. For eksempel herunder med hensyn til at forædle fisk. Hvad med jer i Inuit Ataqatigiit? Hvilket svar har I til det? Vi har i Inuit Ataqatigiit i Finansudvalget og i vores styring af sundhedsvæsenet, at der er 1,3 milliarder. Der bliver bemidlet 1,3 milliarder til sundhedsvæsenet. Og det er også derfor, at vi under denne valgkamp ikke har lovet for meget, men snakker om reformer. Det vi hører er jo, at finanslovsforslag vil være et kæmpe underskud. Vi vil gøre det. Vi vil stramme op inden for stramme op for økonomien, for at kunne have flere midler til sundhedsvæsenet og gøre behandlingsmulighederne bedre. Det vi skal gøre i samfundet er, at i og med, at vi lover alle dem, vi kommer til, og så længe landskassen kun er en enkelt kasse, så er der flere områder, som vi med tiden ikke vil kunne finansiere med tiden. Hvis vi skal give befolkningen gode muligheder, så skal vi alle partier tænke godt og grundigt over, hvordan vi styrer det her land. Og det er det, som vi ønsker, at vi skal følge fra Inuit Ataqatigiit. Vi har et spørgsmål mere omkring uddannelse af psykoterapeut. Hvem vil arbejde for at forbedre uddannelsen og skabe mulighederne for en psykoterapeut her i Grønland? Tilpasset grønlandske behov. Og der er en anden spørgsmål, som svarer det til. Hvorfor? Hvad er uddannelsesløn? Hvordan vil man indrette vederlaget uddannelsesløn i forhold til de uddannelser, som vi har her i Grønland? Hvis vi tager spørgsmålet om psykoterapeutuddannelsen først. Spørgsmålet om psykoterapeuter. Det er vigtigt, at vi alle sammen indrømmer alle partier i den forbindelse, at hvor vigtig uddannelse er. Og hvorledes de højere uddannelser er helt vigtige. Så derfor ved vi, at der er et behov i Grønland for også at have veluddannede psykoterapeuter. Jeg mener, vi bør kigge på, selvfølgelig støtter vi alle sammen uddannelsestiltag. Og her må vi i dette specifikke spørgsmål om psykoterapi finde de penge, der er nødvendige. Vi ved jo, at vi mangler psykologer og uddannelser på det plan her i Grønland blandt den fastboende befolkning. Med hensyn til psykoterapeuter
så må vi i videst muligt omfang have uddannelsen her i Grønland. Der er jo rigtig mange familier, som har brug for denne støtte og denne hjælp. Og derfor har vi som samfund pligt til at give de muligheder med hensyn til uddannelsen. Og det drejer sig også om forebyggelse, omkring behandling, og på den måde og støtte og hjælpe de familier og de mennesker, der har behov derfor. Så vi vil meget gerne arbejde for at kunne forbedre forholdene for en psykoterapeutuddannelse her i Grønland. Situationen er jo den, at hvis man vil være psykoterapeut her i Grønland, så skal man selv betale for det. Skal vi fortsætte med det? Fra det støtter vi selvfølgelig også, at vi hele tiden udvider og udvikler uddannelsessektoren og niveauet. Og selvfølgelig, hvis tilfældet er det, at der er en skæv fordeling af de midler, der gives til uddannelsesinstitutioner, så selvfølgelig vi skal nok give. Hvis vi kigger på de problemer, som dette har grundlag i med psykoterapeuter, og så længe der er så mange, der trænger til hjælp, så har vi brug for uddannede, som har kendskab til samfundet. Men vi har også unge mennesker, som har lyst til at tage en videre uddannelse, en uddannelse, som vi ikke giver de muligheder, som de har behov for. Vi har alle sammen her i samfundet brug for, at vi hjælper de mennesker, der har behov for hjælp. Skal samfundet betale for en psykoterapeutuddannelse? Ja, ingen tvivl. Selvfølgelig skal vi det. Vi skal tænke på, et stærkt land må være beboet af stærke mennesker og omvendt. Selvfølgelig som de sociale tilfælde og de mindre bemidlede, de får jo dækket en del af deres behov gennem offentlige tilskud og gennem offentlig hjælp. Hvis vi ikke har råd til at sørge for, at vi har den ekspertise, der skal til for det er ligesom, at vi stopper deres protester bare ved at give dem penge i det hele det sociale system. Vi må lade os rette lidt op på den lave om på den tankegang, vi har. Ja, vi ved, at der er mange på psykoterapeuter her i Grønland. Og hvordan sørger vi for at komme ud af det? Selvfølgelig skal vi også være med som samfund til at støtte en sådan udvikling til og sådan uddannelse her. Men vi må hele tiden kigge på, hvor mange midler vi har til rådighed. Vi kan ikke bare love penge til højre og venstre. Det blev sagt, at de mindre bemidlede selvfølgelig har brug for støtte fra det offentlige. Men den måde, vi gør det på, er alt for stærkt. Jeg vil gerne svare på det. Hvordan kan du sige det? At de ydelser, vi giver til socialt
Hvis vi hele tiden nøjes med ydelser, så vil de aldrig komme op, så vil de bare være afhængige af den der hjælp, som det offentlige kan give dem. Lad mig fra Siumut for det første. Vi har i vores regering peget meget direkte på, hvor de økonomiske midler kan skaffes fra. Vi er helt åbne for, at vi opretter en samfundsfinansieret psykoterapeutuddannelse. Men netop fordi vi ved, hvor pengene skal komme fra fiskeriet, fra råstofferne, fra turismen og forskellige andre innovative initiativer. Vi har jo sagt helt klart, hvor disse økonomiske midler kan skaffes. Det er ikke fordi, vi vil love mere, end vi kan holde. Derfor har vi hele tiden lagt vægt på, at pengene er til stede, når vi nævner nogle nye tiltag. For Inuit Ataqatigiit har vi som mål, at samfundet skal derfor behøver vi ikke høre som i dag. Måske har vi et underskud i dag på 300 millioner kroner, og det vil gerne gøre det helt klart. Selvfølgelig skal sørge for de mindre bemidlede, for børnefamilierne. Det er heller ikke kun et spørgsmål om penge. Hvis vi kan støtte de bedre bemidlede, så må vi også være i stand til at støtte de mindre bemidlede. Det er helt når vi kommer ud af den der valgkamp og ikke har alle de der forskellige holdninger, så må vi lave nyordninger omkring reformer, omkring også dette spørgsmål. Og måske kan vi sætte os på suttet ned og snakke om, hvorledes vi når frem til et stabilt og et harmonisk samfund. Randi Broberg. I partiet Inuit, så er vi også kendt for, når vi taler om problemer i befolkningen, så vil vi også gerne gå helt ned i kernen af hvorfor disse problemer findes. Vi ved godt, at der er rigtig mange, der klarer sig godt. Vi må have nogle klare tegn på og nogle klare retningslinjer omkring, hvor det er mest nødvendigt at hjælpe. Derfor er det nødvendigt, hvis vi snakker om psykoterapeuter eller lignende på det område, så må vi have en institution, hvor man kan uddanne sig på baggrund af de behov, vi har her i landet. Det er ikke så længe siden, at der var en af vores landsmænd, der blev uddannet som psykolog. Og vedkommende sagde helt klart, hvis vi ikke hele tiden sørger for at finde ud af, hvor roden til denne situation er, og hvis vi ikke selv hele tiden kigger indad mod os selv, så bliver det rigtig svært at nå frem. Derfor er det helt nødvendigt, at vi har grønlandsksprogede psykoterapeuter og psykologer, og det må være vores opgave som samfund at give dem muligheder for at give dem mulighed for at få de relevante uddannelser. Hvis vi vil, så kan vi, og hvis vi virkelig vil, så finder vi også midlerne. Det jeg også gerne vil nævne, det er, vi forsøger jo på at blive selvstændige. Og der er konstant fokus på, hvor vi skal hente pengene fra. Og der bliver nævnt
udviklingsområder. Og det vi som også skal huske og ikke skal glemme, det er, at den befolkning, som er gået i stå på grund af smerte, på grund af sorg og så familiære problemer, og så for vi ikke skal tage dem på gulvet, og vi skal få dem til at deltage og få dem til at føle sig værdige. Men så skal vi også have hjælp til rådighed for dem. Det er også ved at være træt under den nærværende valgkamp, er, at der er mange, der siger, at der er alt for mange partier, der lover for meget. Jeg hører ikke nogen, der lover noget, men jeg hører projekter, der arbejdsopgaver, der vil køres. Jeg har kun hørt 2, der lovede noget fra Parti Nadaraq, ham der trådte tilbage, og den anden er fra Demokraterne, som lovede, at Grønlands økonomi skal vendes mod positiv retning. Der er kun 2 forskellige partier, som har lovet noget. Selvfølgelig skal vi naturligvis selv. Har vi alle et formål med, at Grønland går i positiv retning økonomisk set? Det jeg også gerne vil nævne, det er børnekonventionen, som kommer til 2016 og eksaminere os i den, for at se, hvordan det kører. Hvis vi skal dumpe, hvis vi ikke skal dumpe, så skal vi tage os sammen og arbejde. Vi har fra Adasut erfaringer og har også stærke folk, som vi gerne vil benytte os af. Tak. Du har også et svar til det. Vi har fra Parti Nadaraq. Vi betragter det fra Parti Nadaraq som noget vigtigt, at vi synes, at det er vigtigt, at der uddannes kontinuerligt psykologer, og vi skal i samarbejde med sundhedsvæsenet også øge antallet af psykoterapeuter, og så frem vi skal have økonomisk midler til det, så skal vi jo kunne finde penge, når vi tænker på, at alle de fiskeressourcer, der er i nordligste Grønland, Østgrønland, folk vil gerne tjene penge, og hvis vi skal have råd, så er det nødvendigt, at det nykommende Inatsisartut skal finde nye indtægtsmuligheder. Det er det, som vi fra Parti Nadaraq gerne vil stå i front for. Næste spørgsmål skal besvares med et ja eller et nej. Værne Mikiasen. Dem, der flygter til andre lande. Eller flygtninge fra andre lande. Er det nogen, man vil åbne op for her i Grønland? Jeg ved, at det er et emne, der er ved under debat fra Inuit Ataqatigiit. Er det noget, I vil arbejde for? Vi er en del af et globalt samfund. Der er krig på denne klode. Vi vil sige til folk, der flygter fra utryghed og fra krig, at vi vil hjælpe, og hvad kan vi gøre for at... Altså, vi deltager jo også i krigen, når Danmark er i krig, og jeg synes også, at vi har et ansvar som et globalt samfund, men dette spørgsmål er et tungt spørgsmål. Derfor mener jeg, at samtlige partier skal deltage herunder også befolkningen. Men vi er med i et globalt samfund, og derfor har vi også et medansvar. Hvad vil du sige til det, Georg Olsen? Vi må snakke grundigt om det. Vi forsøger at åbne op for det internationale globale samfund. Men for at vi gør det, så skal alle have et hjem her til lands. De skal alle have et arbejde. Vi skal beskæftige, vi skal aktivere os selv. Der er kun én klode, og der er et samfund. Vi er nødt til at udvikle os som et samfund og prioritere os selv, men at være et åbent samfund.
Det er vi enige i, at vi ikke skal være de sidste, vi beskæftiger os med. Vi vil fra Atassut sige, at Grønland ikke er klar til at tage flygtninge. Det har vi ikke råd til. For vi er blevet selvstændige, er vi begyndt at mangle penge. Der er dårlige kajforhold i bygder, dårlige koncentrationsmuligheder. Det har vi ikke engang ressourcer til. Men vi viser, at vi er gode til at samle penge og vise vores medlidenhed med flygtninge og indsamling til dem. Du sagde, at det skulle besvares med ja eller nej. Vi fra demokraterne vil naturligvis sige ja til det. Men altså, hvis vi ikke kan arbejde for folket her til lands, hvorfor skal vi kunne arbejde for dem, der kommer udefra? Vi kan ikke arbejde for andre befolkningsgrupper. Vi har jo ikke engang råd til at finde midler til en psykoterapeutuddannelse. Hvor er de ressourcepersoner, vi skal bruge det til? Vi siger ja, men vi har mangler med hensyn til mangel på psykologer og psykoterapeuter. Men der var nogen, der sagde ja, men også tvivlede dybt. Fra Sisimiut vil vi prioritere vores folk og den befolkning, der er her. Hvis vi skal hjælpe folk, der er en mega lange venteliste, der er boligmangel og andre ting, som vi har nævnt her i aften. Og for at få midlertidigt har vi nævnt de 4 søjler. Og når vi har etableret de 4 søjler, vil vi gerne være med til at løfte i det internationale samfund. Hvad siger de til fra Bartinala? Vi er absolut fast besluttet på, at de folk, som er flyttet til Danmark på grund af sociale problemer, dem skal vi altså prioritere. Ja, vi er en del af et globalt samfund, men det, der er nødvendigt, det er at få grønlænderne tilbage fra Danmark til Grønland. De er flygtet på grund af arbejdsløshed og boligmangel. Derfor er det absolut nødvendigt, at naturligvis er vi åbne for at modtage flygtninge. Det er ikke en mulighed endnu. Vi skal først løse de problemer, der er altså herunder dem, der er flygtet på grund af arbejdsløshed og boligmangel. Ulla Blütman spørger til samtlige partier, hvordan I vil arbejde for de hjemløse. Det er et spørgsmål, jeg også har fået via sms. Johan Stenholz Christians. Hvad vi gør for de hjemløse. Juliane Henningsen. Tak. Det at være hjemløs i Grønland er et problem. Og det er et spørgsmål, der har, ligesom så mange andre spørgsmål, har en berøring med at løfte i flok. Det er ikke kun her i Nuuk, der er boligmangel. Det gælder også udenfor. Da vi var til valgmøde i dag for ældreforeningen, fik vi at vide, at så skal vi ikke gøre. Der er ingen, der må sove udenfor her i Grønland. Det er vi meget enige i, fordi vi fra lovgivningsmæssig side ikke har hjemmel til ikke at hjælpe hjemløse. I april tog vi det op og sagde, at også med hensyn til Inuit og Naalakkersuisut, om at der er alt for mange initiativer for at løse omtalte problem. Inuit med midlertidigt placeret, der er smidt ud fra genhusningslejligheder. Vi blev berørt af den gamle persons udtalelser om, at vi skal... Er det noget, der blev besluttet fra rettens side? Nej. Lovgivningen er upassende, og kommunen har desværre manglende ressourcer, men der giver der
Det er godt, men det er slet ikke nok. Vi vil lave en national løsning med hensyn til det, og jeg synes, at det er noget, vi skal samles om. Skal det være sådan, at det skal være overnatningsmuligheder? Ja. Hvad vi gør ved det, Georg Olsen? Grundlæggende at blive boligløs skyldes arbejdsløshed og evnen til ikke at betale sin bolig. Huslejepriser er meget høje i dag. Der er mange, der ikke kan betale deres husleje, og der er mange, der falder ned i grøften. Derfor bør vores boligpolitik være meget lettere, og så frem vi ikke skal forøge antallet af hjemløse, skal vi gøre en indsats. Vi skal have en passende husleje. Det vil sige, at hvem som helst skal kunne bruge de penge, han får via sin løn, til der skal være råd til både husleje og til mad. Og det er også på den måde, at når folks betalingsevne forøges, så bliver der også færre arbejdsløse og færre boligløse. Vi er blevet etableret, fordi det kører i den anden retning. Det vil sige, at vi alle kan være enige om, at der bør være billigere boliger. Men hvordan kan man gøre det? Selvfølgelig skal vi udvikle for det første den økonomiske situation. Og så skal vi også vi importerer jo også en masse bygningsmateriale, så vi skal tilpasse dem således, at man skal kunne bygge noget, som passer til det enkelte. Det er en spørgsmål, der er der, hvad der rører sig heroppe i hovedet på folk. Hvad vi gør ved de hjemløse? Jeg mener, at det, at man bærer sammen. Altså, vi arbejder voldsomt hårdt. Og så siger vi, at det er fordi, I er uddannet, at I ikke vil være med til at bære rundt på byrderne. Vi arbejder dagligt, og vi betaler også for dem, der ikke kan betale deres husleje. Hvis vi skal bære i flok, så skal vi også bære som individer. Det er ikke sådan, at så frem jeg har et problem, så er der ikke en anden person, der skal løfte mine problemer og betale mine regninger. Hvad er problemet, når folk de når så langt? Er der nogen, der ikke har fulgt med fra folkeskolen af? Og så tager vi fra de mindre bemidlede. Siger du, at lad dem, der er hjemløse, være hjemløse? Nej, det sagde jeg ikke. Vi skal gøre en meget tidligere indsats. Hvor venter vi på, at folk bliver hjemløse? Der nævnes en masse ubetalte regninger til INI, og kommunen afskriver en masse flere millioner. Det er sådan nogle ting, jeg selv har betalt ved at udføre mit arbejde, at gå på arbejde. Vi har arbejdspladserne. Vi har de fleste arbejdspladser. Hvorfor går det enkelte menneske ikke på arbejde, så vedkommende kan have råd til at betale sit arbejde? Hvorfor har vi ikke råd til at betale psykoterapeut? Hvis vi havde gjort en indsats for det enkelte individ, så vi vedkommende måske have en hus og være selvforsørgende. Hvad mener jeg det sut? Er det synd? Vi vil, ligesom IA, sørge for at arbejde for at hjælpe de hjemløse. Boligsikringsspørgsmålet må granskes nærmere.
Vi ved jo også, at der er folk, mennesker, der bliver smidt ud af deres bolig. Og vi må kende baggrunden herfor. Det vil sige, der er en masse lovgivnings- og forordningsmæssige hensyn, vi skal tage her. Jeg skal fortælle jer, hvorfor jeg som individ er hjemløs. Og baggrunden for det, at på grund af den kæmpe administration og den meget kostbare administration, så har man glemt den enkelte. Boligsikringen har ikke kunnet følge med udviklingen gennem mange år. Der har også været nedskæringer på de tilskud, og når indtægtensniveauet går ned, selvom man har arbejdet, så bliver boligsikringen tilsvarende også skåret ned. Og vi ved jo også, at de mennesker, der er i den situation, ikke er ønsket på arbejdsmarkedet. Og endvidere. Og selvfølgelig er de mennesker, vi taler om her, at de mennesker har problemer som børn, de har haft sociale problemer, og selvom de har gjort deres yderste for at kunne være på højde med situationen og kunne betale det, så er der altså en baggrund for, at man når så langt ud, så man ikke har en bolig, så man bliver såkaldt hjemløs. Hvordan vil I løse det? Simpelthen ved at tage hver enkelt hjemløs og hjælpe vedkommende på individuel basis. For Siumut lægger vi stor vægt på, at vi alle har et trygt hjem at komme hjem til. Vi ved jo, at der er mange, der ikke kan betale deres husleje og bliver hvis tilfælde smidt ud. Og vi ved, hvordan klimaet er. Vi vil gerne fra Siumut nå frem til en lige betaling. Og på den måde, at uanset hvor man bor, om der er havudsigt, fjordudsigt eller hvad der er, så skal man betale den samme husleje. Og vi lægger en videre vægt på, at hvorfor, vi skal spørge, hvorfor betaler man ikke sin husleje? Og der må vi tænke på, at det enkelte menneske, den enkelte familie, har åbenbart brug for støtte og hjælp. Det er selvfølgelig et stort arbejde, som vi helt naturligt vil være med til fra Siumut. Og ikke bare vente på, at folk kommer så langt ud, at de bliver nødt til at forlade deres bolig. Der skal en indsats til på et tidligere tidspunkt. Vi ved også, hvor dyrt det er at opretholde livet her i landet. Fra Inuit Ataqatigiit kan vi selvfølgelig aldrig acceptere, at man bliver nødt til at være boligløs og hjemløs. Vi mener, at de mindre bemidlede og de hjemløse, at dem vi virkelig skal løfte i et samarbejde blandt os alle.
Hvis vi hele tiden har de der problemer, så når vi aldrig frem til en realistisk tilgang til et større selvstændighed. Vi må skabe hjem for de mennesker, som virkelig har et reelt behov og mangler en bolig. Så vi er selvfølgelig imod, at vi står med den situation med hjemløse, og vi bekæmper det. Vi siger fra vores side, vi vil meget gerne gøre vores indsats gældende over for de mindre bemidlede og de socialt udsatte. Men vi må også fremsætte krav ved vedkommende skal sættes over for nogle krav. Måske har du brug for en psykolog, måske har du brug for professionel hjælp, og det er en gensidig indsats, vi skal ind i. Hvis vi hele tiden skal belaste os selv, og hvad er det, man siger? Skal vi tage ansvaret for folk? Hvert enkelt individ, hver enkelt borger må i videst muligt omfang tage ansvaret på sig. Og hvad kan du give? Må vi fra vores side, fra det offentlige side, hvad kan du tilbyde? Hvad kan du yde? Og hvor kan vi hjælpe hinanden? Og hvor kan vi snakke sammen? Vi må også spørge os selv, hvorfor er prisniveauet på boligerne så højt, som det er? Det har aldrig været højere, end det er nu. Hvorfor skal vi skændes om det? Vi kan se tydeligt, sort på hvidt, hvad det koster at have en bolig, en lejlighed. Fordi det er jo, at de mennesker, vi taler om her, har problemer med at betale den høje husleje. Og det er nogle politiske beslutninger, der har gjort det, fordi boligselskaberne ejes af det offentlige. Og der er virkelig noget at kigge på. I sad jo en kort tid i Naalakkersuisut. Ja, det er rigtigt. Jamen, for 2 år siden følte vi os nødsaget til at stifte et nyt parti, fordi vi ikke kunne acceptere at give på de herskende forhold. Også for at have en direkte stemme inden for udviklingen af et mere harmonisk og et mere stabilt og et mere reelt samfund. Vi ved jo også, at der er andre problemer, når vi nu snakker om det, omkring misbrug, omkring selvmord. Og hvorfor? Fordi vi som befolkning i vores daglige muligheder bliver begrænset og bliver belastet. Et af de områder, som vi arbejder på fra Naalakkersuisut side, Vitusqueaqortoq, har vi blandt andet afsat 7,5 millioner kroner for næste finansår, fordi vi mener, at disse hjemløse, som reelt er på gaden, må have et sted, hvor de kan tage hen. Og vi har sammen med den danske regering i forhold til de mennesker, der flytter herfra til Danmark, talt om. Vi ved, at der er over 200 mennesker bare i den kort tid, vi har siddet som land. Og der har vi på baggrund heraf blandt andet sagt, at vi vil hjælpe for at kunne give mulighed for, at deres økonomiske begrænsninger afhjælpes. Og det er blandt andet de ting, som vi har arbejdet med, som helt konkret.
Men lad os sige, okay, man kan bygge et eller andet sted, hvor de hjemløse kan søge hen. Men derudover, som det allerede er sagt, så må der være en lille fordeling af de udgifter, som man har i forhold til at have en bolig. Og selvfølgelig er der andre problemer, der opstår, når man ikke har en bolig. Der er andre psykiske og sociale problemer, der opstår. Og vi har hele tiden altid sagt, at disse mennesker, som ikke har et hjem, som er de såkaldte hjemløse, skal man henvende sig til, tage dem ind og snakke med dem. Hvordan kan vi hjælpe dig? Hvad er det, du gerne vil have? Hvordan vil du gerne have, at vi hjælper dig? Et af årsagerne bag den voksne del af hjemløse er også det der med social entreprise, at man simpelthen har afskåret mennesker fra at få et arbejde. Så det har helt klart en medvirkende årsag. Så derfor er det inden for byggeriet her i landet rigtig mange, der har mistet deres arbejde, og nogle af dem har så ovenkøbet mistet deres bolig. Så et af de første opgaver, der er vigtigt at gå i gang med, at vi i videst mulig omfang giver vores lokale virksomheder, det kan være sømmervirksomheder, det kan være malerfirmaer, det kan være alt muligt, der har noget med bygge og anlæg at gøre. Lad os give dem de muligheder. Det kan være inden for fiskeriet. Og på den måde skal man blandt andet også hjælpe til med at løse problemet omkring hjemløse. Og vi har endnu et sidste spørgsmål, Poul Hansen. Du har en lille bemærkning. Jeg mener ikke rigtigt, at man kan tillade sig at sige, at de 200 mennesker, som er flyttet fra Grønland til Danmark, som om de er flygtet til Danmark. Nej, sådan er situationen. Og de har haft deres helt egne grunde til det. Og her er det spørgsmål, at vi i samarbejde må sørge for, at vores økonomi kommer på fod, vores økonomi bliver stabil. Der er mange, der virkelig mod deres egen vilje forlader Grønland for at flytte til Danmark i det her tilfælde. Jeg er ikke enig med Borg. Ja, men altså, det er jo et udtryk, som vi kender. Der har været en tv-udsendelse som er flugten fra Grønland. Det er jo faktisk det, der reelt sker. Hvorfor? Man kvæler yderdistrikterne, man kvæler bygderne, og det har primært under demokraternes tid. Så der er alle mulige årsager til, at disse ting sker. Og der er mange i dag, stadig den dag i dag, familier, som overvejer, hvorvidt de skal forlade Grønland og flytte til Danmark. Og derfor fra partiet så kæmper vi hårdnakket for, at borgernes egen vilje bliver hørt. Jeg mener det er helt forkert at sige, at vi under vores tid i Naalakkersuisut fra demokrater, det er simpelthen en lav tankegang. Vi ved det over fra hele verden, Skandinavien, hvor folk flytter fra mindre steder til større steder. De unge flytter fra sted til sted.
Vi kan ikke fortælle borgerne, du må ikke flytte, du bliver nødt til at stå stavnsbånd her. Det er simpelthen umuligt at tage det standpunkt, der ikke hold i virkeligheden. Jeg tror, vi alle sammen er kede af, at der er så mange, der flytter ud af landet. Og os, der bor i Østgrønland, er også rigtig kede af, at der er nogle af vores borgere i Østgrønland, der flytter til Vestgrønland. Og hvis der kun bor 3.500 i Østgrønland, så er det udtryk for, at der er virkelig behov for en udvikling i Østgrønland. Vi har rige muligheder, fiskeriet som et eksempel, og på den måde kunne man også hjælpe de mennesker, der er arbejdsløse på den måde. Det er korrekt, at vi de sidste 5 år har oplevet, at der er flere og flere, der bliver flere og flere mindre bemidlede. Det kan vi ikke bare sidde over høring. Vi kan ikke bare sige, jamen altså, I må ikke flytte. Og vi ved godt, at der er nogen, der synes, at de får bedre økonomisk forhold ved at flytte til Danmark. Vi ved, at der er også boliger til rådighed, som er for dyre, fordi de var store, eller så derfor må vi sætte indsatsen ind på arbejdsløshed. Mette Kleist har et spørgsmål til dem, der stiller op vedrørende kultur, som er vigtig for samfundet, og det kan man jo også se i filmen Sumi. Filmen kulturfilm bør støttes. Der bør være mere støtte til filmprojekter. Hvem vil arbejde for det? Heldigvis var jeg med under debatten i radioen. Det er som om, at debatten kun drejer sig om landingsbaner og uran. Men hvor er de sociale forhold? Hvor er de rige kulturfolk? Hvad vil I gøre? For det er nogle af de ting, som vi bør have talt om. Vi har en klar politik. Bharti Inuit har efter sin etablering haft et tæt samarbejde med Island, fordi dem, der arbejder med kultur på Island, er dem, der danner grundlag for et samfund. Og vi vil ved, at film og andre, eller der er forskellige kulturorganisationer, der prøver på at råbe op om, at der på grund af de massive begrænsninger mangles et spillerum. Hvis vi gør et ihærdigt indsats for dem, så vil disse penge komme tilbage igen. Hvad vi gør ved kulturen i Frederikshund. Vores kultur er en gulerod i Grønland, som vi skal værne om. Og vi er berømte for den på mange områder. Det er sangående. For eksempel beskæftiger vi os meget med vores kultur, også i Tasiilaq. Vi har blandt andet været i et Qurtormiit for nylig for at fremkomme, for at lave en opvisning om vores kultur. De var glade for det. Man fik ikke et tilskud fra nogen. Det var noget, vi selv betalte fra med de penge, som vi selv har samlet.
Og med sin kultur, så er der 600, så kan man fange 660 hvidfisk, narhvaler, 80, og der bliver skudt 80 narhvaler hvidfisk. Men i Tasiilaq må man kun fange 18. Jeg tror nok, han sagde isbjørn, eller hvad. Så derfor synes jeg, at der bør være en interesse fra Inatsisartuts side, at kvoter også fokuseres på. Hvad vi gør ved jeres kultur. Vi støtter op om kunstnere og kulturfolk, fordi de også viser Grønland udadtil til blandt andet turister, som vi bør vise meget mere af. Og den rige kulturrigdom i Østgrønland skal også vises mere for dem fra Island. Og de skal også have en mere aktiv deltagelse. Og under vores naalakkersuisut-periode har vi også, vi vil gerne nævne, at vi har bemidlet flere penge. Vil det sige, at der skal flere penge til dem, der arbejder med kultur? Ja, det vil vi. Ja, vi vil give flere penge til kultur. Jeg mener, at en af de vigtigste ting er kultur i et land. Fordi et land uden kultur er et fattigt land. Vi har gjort mange ting med hensyn til kultur. Vi har fået etableret Nationalteatret, hvor Malik Kleis Siles Hø. Tusind tak, fordi I har givet. Det er disse ting, som i ildsjæle, som bruger der, som bør have flere penge for de ting, de laver. Nynderfonden, man skal være mere opmærksom på Nynderfonden, Indusile Sø. Således, altså, de skal ikke søge så meget. Altså, de stærke folk, vi skal være klar til, at dem, der er kulturstærke, skal have fred til at arbejde. Jeg siger ikke, at vi vil give penge til alt, uden at man gør en indsats. Det er vigtigt, at man selv gør en indsats. Hvad vi gør med hensyn til kulturen fra Partinadra. Tak for kulturspørgsmålet. Først vil vi fra Partinadra sige, at det grønlandske folk, at vi vil være fører for et stærkt grønlandsk folk. Og det har vi også i vores valgprogram, fordi det er dem, der skal have samfundet op at stå. Vi vil også nævne med hensyn til kultur, og dem, der udvikler hundeslagkørsel og rejersalas, og også dem, der bruger vores kultur, altså dem, der bruger traditionelle fangstmetoder i Thule-distriktet. Og filmskaberne er jo også en del af den nye kultur, og dem har vi heller ikke glemt. Derfor vil Partinadrak deltage i at udvikle dem. Og med hensyn til fanger, dem der har de fanger, der har fangstbevis, skal man lytte mere til, således at de arbejder. Hvad kalder man det? Arbejder med trofæjagt. Således at det bliver fangerne, der også bruger det som indtægtskilde. Vi synes også fra Siumut, at det er vigtigt med vores kultur. Det er vores grundlag og vores identitet, og derfor støtter vi det også.
at man udvikler dem. Og jeg synes, at den sidste film, der er kommet af de sidste par dage, at man med hensyn til dem også skal være mere støttende op omkring sådan nogle filmprojekter. Man kan for eksempel lave et selskab med henblik på at støtte økonomisk og at promovere internationalt, således at vi viser mere af vores identitet, kulturen udadtil i det internationale samfund, herunder også husflid, musik og kunst. Herunder ikke mindst skal grønlandske bøger også være flere, og det skal også udvikles. Jeg vil også sige, at den eksisterende teaterlov, som blev etableret, hvor at arbejdet med det startede før 2009, så vi deltager i en kontinuerlig udvikling af kulturen i Grønland. Tiden er ved at rinde ud. Vi har ikke mere tid nu. Tak til seerne, og tak for jeres spændende spørgsmål. Vi håber, at I har fået godt ud af det her program. Der har været debat om sidste valgdebat. Vores kollega Jonas Løvsald Ved vil gå i gang med en dansksprog, som bliver simultantolket til grønlandsk. God aften.